Halløj, team. Sov godt. Spis godt. Jeg har lyst til lige at vise jer det sidste nye skrin i forhold til en løsning på at sove godt om natten. Forhåbentlig. Vi ved jo ikke, om det her det holder i virkeligheden. Men det er den hængekøj, som jeg har talt om noget tid. Det er Rasmus, der har lavet den. Rasmus Madsen, Danmark. Også kaldet Fimbul. Det er ham, der lavede min underquilt. Og det, jeg har tænkt mig at vise jer i dag, det er, at den kommer med de normale suspensions, lines, eller hvad vi nu kalder dem her. Der er ikke noget nyt her under solen. Den her buckle her, den ser en lille smule anderledes ud. Den er sort og virker som om, den er lidt mere letbetjent end de andre, vi har på Vibronet. Og det er nok mest af alt på grund af, at der er den her en lille kant. Jeg ved ikke, om vi kan fornemme den. Ligesom man kan nemmere brække den fra hinanden, når man har den her forhøjning på det ene beslag i forhold til det øvre beslag. Så langt, så godt. Prøv lige at bemærke den måde, den er spændt op på her. Og så går den så ned her og er hæftet. Og det her, han bruger her, det er jo så en armstil. Og den går så over til en normal dynamoline. Og lige efter loopet her, der er lavet det, der hedder en whoopiesling. Men det er med en closed end. Altså den er ikke åben, så man kan bruge den som en whoopiesling i den forstand. Men jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle kalde den her løsning. Men den går ind her og sidder her med den her dobbelt diameter. Og så lige præcis her, der bliver den tyndere. Så den holder sig selv. Altså det er trækket i tovværket, der holder den. Og det er ret vildt faktisk, at det kan lade sig gøre. Udover det, så vil jeg sige, at syningerne, det er nok ikke noget, man lige kan se på en videofilm jo, men de er faktisk ufattelig flotte. Og han har jo med at sætte Danmarks flag ind i for at vise, at det er lavet her i landet. Det er jo dejligt. Og så hans logo her. Det er flot arbejde, må man sige. Og hvordan er den så ligge i? Det ved jeg ikke. Jeg ved, at han har overført det, som vi sammen fik udviklet faktisk underquilten, som jeg købte dem tidligere. Der foreslog jeg jo et system, som han byggede videre på. Jeg ved ikke, om I kan huske det, med en elastik, som man kan stramme ind. Og det er egentlig meget smart, så man kan faktisk justere lidt, hvordan man vil have tension sådan her på sidelinjen af hængekøjen. Så det er egentlig meget nemt at bruge, og det er egentlig meget convenient at have, at man ligesom selv kan styre lidt, hvordan man vil have liggekomforten i den. På filmen her kan jeg se, den ser ekstremt blå ud. Det er den altså ikke. Den er mere sort. Sådan nærmest den, vi kan kalde den blåsort måske. Vi går lige op og kigger her på den anden ende. På den her Continuous Ridline, som er her, der går hele vejen igennem. Der har han sat, i stedet for vi har hylden, som vi kan lægge vores ting og sager op i, der har han sat sådan en lille net pouch, eller hvad vi skal kalde det her. Så det er godt nok. Der kan stå en telefon, og jeg ved sgu ikke, om der kan stå en iPad. Så skulle det være en mini iPad i to fald. Men der er noget, som man lige kan lægge lidt ting med. Og lygten kan man selvfølgelig stadig hænge i sin ridline her, så det er ikke noget problem. Og så den anden ende, den er lavet på samme måde. Det samme med sådan en form for whoopieslinge, der går ind og bider sammen om sig selv. Og så kommer vi til det allermest spændende, synes jeg jo. Og det er myggenettet. Nu åbner jeg her. Det her, det er stopsækken, som den kommer med. Og vi kender den også fra Vibronet. Men her, der kan jeg så trække et myggenet ud. Den kommer her. Det er lidt svært med kun én hånd. Jeg må indrømme, at jeg er nødt til at holde den ene hånd på kameraet, og den anden på hængekøjen. Det er svært at se, men det er lavet sådan, så at i den ene ende, der er lavet et lille bitte loop, så det er den faste ende på myggenettet. Alt andet her, det tager vi her og trækker ud over hængekøjen sådan her. Når man lige får fat i det. Og igen, det er ikke nemt med en hånd på rattet her. Men jeg gør mit bedste for lige at vise jer, hvad det her det kan. Når den her kommer herop, i den her ende her, så sidder sådan en lille bokkels her. Den ville jeg jo, hvis jeg havde to hænder, lige stramme til. For den går ned og trækker i den her, og så lukker man den faktisk til omkring den modsatte ende. Og det der er hernede, det er, at der ligger en elastik, som er strammet op med
sådan en lille fætter her. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Og så kan man igen lave sådan en tilstramning af den ned under kroppen på en, sådan så myggenettet faktisk holder tæt. Det er utrolig genialt. Det betyder, at når man har sat det op, og man hænger i den, så kan man vælge at gå ud til den ene side, ved simpelthen at løfte myggenettet op sådan her. Eller, og det er meget smart, nu kommer det store trick, det er, man kan faktisk også gå ud til den anden side. Og hvis man bliver træt af at have myggenet på igen, fordi nu er der ikke nogen myg lige pludselig, det sker nok ikke lige i Danmark, men hvis man lige har behov for at bruge den som en stol, jamen så tager det sådan cirka 10 sekunder, så hænger myggenet igen ude på den anden side af hængekøjen. Jeg håber, at det var brugbart det her, og jeg håber, at den bliver pissefed at sove i. Jeg ved det ikke, og jeg har ikke mulighed for at prøve det her i weekenden, for jeg har min søn. Men jeg fik lige lyst til at fortælle jer om det nye projekt her. Og det er sådan så, at Rasmus han er så sød og rar, så han siger, hvis ikke jeg kan bruge den, hvis ikke jeg lægger bedre i den, end jeg gør i min Wabonet, så kan jeg bare returnere den. Så der er ikke rigtig nogen skade sket. Hele herligheden har kostet mig, inklusiv transport, 1243 kroner. Altså noget billigere end Wabonets udgave. Myggenet eller ej, det er sådan set lidt ligegyldigt, hvordan det bliver lukket og ikke lukket alt det der. Om det kan holde myg ude. Fuck det. Det jeg vil vise nu, det er, hvordan man kommer ind i hængekøjen, og hvad det er, den gør i forhold til en Wabonet. Altså, i forhold til ligkomforten, ikke også? Det er jo den, der er den essentielle i det her spil her. Så jeg kravler lige ind. Og det siger jeg bare, det er mig ikke nemt med en hånd på roret her. Men det skal nok lykkes. Og så har jeg så også lige et æbletræ, som er så fleksibel, så lige nu der ligger den med røven nærmest nede på jorden. Nå. Nu er jeg her. Nu ligger jeg på diagonalen her, som I kan se. Heroppe der er mit æbletræ. Og så ligger jeg helt fladt her. Og jeg ligger totalt fladt. Det der så er det springende punkt, det er jo, når jeg ligger mig på siden, så plejer jeg at have sådan et knæk inde i knæhæserne. Og jeg plejer også at møde den her, ja, sådan en form for væg nærmest, i den side, hvor vi har hylden til vores gadgets. Så nu vil jeg lige prøve at lægge mig om på siden, og så se, om jeg kan få et lille glimt af, hvordan det ser ud på videoen. Så ligger jeg her. Jeg ligger på siden, og jeg ligger helt fladt. Jeg har strammet siden op, så ikke at den hænger en flagre for meget ude i min højre side. Og så håber jeg, at I kan se hele vejen rundt her, hvordan jeg ligger. Og det, der er mit problem normalt, når jeg ligger i hængekøjen, det er, at denne her væg, den plejer nærmest at være sådan så tæt her på mit ansigt. Men i denne her hængekøje, der er masser af luft. Og det er super, super fedt. Det er enormt befriende faktisk. Jeg ligger altid på min højre side og sover. Eller det vil sige så, når jeg ikke ligger på ryggen og storsnorker, så ligger jeg på højre side. Så jeg hører, når jeg ligger på ryggen. Det er der ingen tvivl om. Jeg prøver derfor at ligge på højre side. Det er den, jeg sover bedst på. Jeg kan også sove på min venstre side. Det er bare ikke. Det holder ikke så længe. Så jeg skal altid om på den anden side. Og her, der minder det fuldstændig om varmodellen. Men det, der stadig er fedt, det er, uanset hvad jeg gør, jeg kan ikke få det her knæk ned i knæet, eller i knæhæsen, som jeg plejede at have. Så indtil videre, så tegner det ufatteligt godt. Og hvis ikke, at jeg skynder mig at slukke, så falder jeg sgu nok i søvn. Vi ses. Kan I hygge jer. God weekend, venner. Hej hej.